Det bulgarske folk koger af fodboldiver. 22.000 af dem er på plads her på stadion Balgarska Armia til nationalmelodierne. Velkommen til. Det danske kor snydt for et halvt vers på godt 1000 mennesker, plus de 11 spillere. Ja, de var ikke helt enige om, hvor de egentlig var henne i deres egen nationalmelodi, men de er enige om én ting, engagementet i det her. Og altså endnu en gang, velkommen til Sofia, Bulgariens hovedstad på Balkan. Vi har kun slået Bulgarien én gang. Det var her i Sofia tilbage i 89. Men det skænker de danske spillere og Morten Olsen ikke en tanke. Konceptet er, som det hele tiden har været, under Morten Olsen og Michael Laudrup. Vi skal spille den fodboldform, som Morten har lagt. Og altså satse på, at vi vil vinde også kampen her. Det minder om en finale. Danmark kan stadig selv afgøre, om vi skal med til VM-slutrunden i Japan og Korea næste sommer. Det kræver, at vi får stort set optimalt i kampene her mod Bulgarien og mod Island den 6. oktober i Parken. En fantastisk stemning på dette stadion med 22.000 tilskuere. Et gammelt, faldefærdigt stadion på en aften, der er forholdsvis lun og en lille smule blæsende. Men ellers ser det ud som om, at banen er tip-top. En lille smule langhåret, men ellers ganske flot at se på. Holdopstilling. Bulgariens hold her. Spillere, vi skal holde et særligt øje med, er spilleren med nummer 10, kaptajnen 35-årige Balakov, der er styrmanden på holdet, men måske ikke så mobil, som han har været, men en klassespiller så afgjort. Og så selvfølgelig helt i front med nummer 11, Berbatov, som er en spiller, der kan slå til og være meget farlig for det danske hold. Det er her det danske hold det samme, bortset fra målmandspladsen, som spillede fra start i kampen mod Nordjylland i lørdags i Parken. Peter Kjær, som står øverst. Peter Kjærser afløser den skade Thomas Sørensen, der jo brækkede næsen. På bænken, den har vi her. Niklas Jensen, Brian Sten, Anna Nielsen, Jan Mikkelsen, Mogens Krog, Peter Madsen fra Brøndby og Mark Nygaard. Og det betyder, at ude på tilskuerpladserne faktisk er helt oppe, har Morten Olsen sat Steven Lustig, Per Fransen og Bjarne Goldbæk. Forventningerne frem til det her opgør her. Nok fører Bulgarien vores pulje, men vi kan ikke lade være med andet end at sige, at det er ikke et imponerende hold, vi er op imod, men det bliver svært alligevel her. Ja, jeg har set Bulgarien 2 gange på hjemmebane, hvor de tabte til Tjekkiet, og så i Idrætsparken. Og jeg mener, på en normal dag, der er det danske landshold bedre. Men det er, som du selv siger, ganske rigtigt en finale, så der er andre ting, der spiller ind. Kan vi stå for presset?
Du kommer hertil ikke med den allerbedste selvtillid, det er helt sikkert, netop på grund af, at du har mistet 2 meget vigtige point for 4 dage siden. Men det er et rutineret landshold, vi har, og jeg mener, at vi har en chance for at vinde i aften her i Bulgarien. Sat i gang af den hollandske dommer Jan Wegrif, og danskerne, behøver jeg sige det, i rødt og hvidt. En formation, som vi kunne kalde 4-3-3. Med en vis fleksibilitet naturligvis. De 3 i front. Med nummer 10 Dennis Rommedal, med nummer 11 Ebbe Sand, med nummer 8 Jesper Grønkjær. Og bag dem med nummer 9 Jon Dahl Tomasson. De 2 øvrige på midtbanen med nummer 2 Stig Tøfting og med nummer 7 genvalg til Peter Nielsen. Den eneste, der vel nok har været diskuteret i hele sammenhængen her. Hvem skulle starte? Og det blev altså et valg på Peter Nielsen. Thomas Helveg spiller sammen med Martin Laursen, René Henriksen og Jan Heinze endnu en gang i Danmarks bagerste forsvar. Tøfting frem mod Rommedal, der offside. Danmark er klædet ned på en 3. plads inden for de sidste minutter. Tjekkiet vandt som ventet, men noget uventet med besvær over Malta med 3-2 og er nu op på samme antal point som Bulgarien, nemlig 17. Danmark har 16 og altså en kamp færre end Tjekkiet. Et bulgarsk hold i en 3-5-2-formation. Spilleren her med nummer 5, Ivanov. Og det er Petrov, der bliver bremset af Jon Dahl Tomasson. Undskyld, det er Helveg, der kommer ind. Og med det farlige venstreben der med nummer 10, som lægger op til den chance, der kommer der. Balakov, der til daglig spiller i tyske Stuttgart. Og spilleren, der træder med frem, Stilian Petrov fra skotske Celtic. René Henriksen. Jesper Grønkjær. Godt skåret ind af Jesper Grønkjær. Og afleveringen der for Grønkjær. God start på kanten fra Jesper Grønkjær. Ja, desværre, der bolden var ude, men det var en virkelig god finte. Og der ser man, hvis du får plads ude på fløjene, så er de livsfarlige. De er ikke til at stoppe, de er så lynende hurtigt. Og så er det, at det vi måske mistede i lørdags, nemlig positionerne foran mål. Du skal sørge for at både have første og anden stolpe. De skal være dækket af Ebbe Sand og Jon Dahl. Og så, når det er Grønkjær, der ligger ind, så skal Rommedal med på anden stolpe også. Sådan, så det hele tiden har 3 muligheder for indlægget. Partsin med nummer 18, med nummer 4, Petkov. Han spiller i tyrkiske Istanbulspor. Med nummer 8, Petkov. Og en kast til danskerne. Martin Laursen. Thomas Helveg. 2 klubkammerater fra AC Milan. Stig Tøfting. Som for 3 uger siden havde et ualmindeligt godt tag på nummer 10. Spilfordeleren hos bulgarerne Balakov. Da Stuttgart og Hamburger Sportsverein mødtes. Men der var Tøfting egentlig en decideret mandsopdækning. Det er han ikke i dag. Der skal han holde øje med ham ud af øjenkrogen. Ja, det er ikke sådan, Morten spiller ikke med mandsopdækning. Han siger, der hvor... Og ud Peter Kjær. Ja, der hvor spillerne løber i deres zoner, der skal der ind, og der skal der altså dække ham. Så det er, der skal meget god kommunikation til. Fordi Balakov, han spiller, han har den totalt frie rolle. Han må selv, han løber til højre til venstre, hvor han vil.
Men han må ikke have plads, og helt sikkert ikke på vores banehalvdel til at slå sine fremragende afleveringer. Helvig angribes af Petkov. Det er besat. Rommedal, så er der ryg på. Dansk indkast. Der kommer Tøfting. PF fra Dynamo Kiev. Og det er tæt på Balakov. Forsøg fra Stig Tøfting. Uro i den bulgarske lejr op til møde her i dag. Shumakov og Alexandrov blev smidt ud af træningslejren i går, efter at have kritiseret landstræneren Mladenov lidt for meget. I lidt for skarpe vendinger. Og specielt havde man ventet Komarkov med i dag. Fra start. Petkov. Og Peter Kjær. Ja, har vi træner Mladenov, som altså er ved at bygge et hold op efter 90'ernes stærke bulgarske hold med Hristo Stoichkov i spidsen. Holdet, der fik en 4. plads ved VM i 94. Alene et frispark på Grønkjær. Ivanov. Martin Laursen er ude ved Berbatov. Ja, det er smart kommet forbi. Så kommer Helveg. Og Heinze får den prikket. Der så vi et potentiale, han har. 20-årige Berbatov fra Bayer Leverkusen i Tyskland. Han har lavet 5 vigtige VM-mål for Bulgarien i denne kvalifikationsturnering. Mål, der har givet point. Blandt andet 1-1 mod Danmark i Parken. Balakov får den smidt ind, og den lever stadig. Peter Nielsen får sparket væk. Vi skal passe på, at vi ikke angriber med for meget entusiasme, fordi det her bulgarske hold, deres spillestil, det er netop, som du også selv sagde i starten, det spiller i en 5-3-2, og det er en decideret kontra-fodbold, som de gerne vil spille. Så vi skal passe på ikke at have for mange spillere foran bolden, og så have boldtab for langt frem, og så de kan slå deres hurtige kontra. Og især, der er det altså Peter Nielsen og Tøfting. De skal være meget, meget disciplineret i dag. En meget hektisk og entusiastisk kulisse. Her på bulgarske Armia. Peter Kjær igen. Han spiller sin 3. landskamp. Han er kommet ind i sine 2 første. Og starter altså for første gang på grund af Thomas Sørensens uheld i lørdags. Martin Laursen lige ved at fejlbedømme den der. Balakov dybt i banen, Tøfting op og markerer ham. Petkov. Martin Laursen. Grønkjær, Helveg. Og igen sammenstød mellem Petkov og Jesper Grønkjær. Det er som om Petkov går ind i Grønkjærs løbebane. Han ved, at han stikker afsted. Rommedal. Det er godt Rommedal. Og så skal den slippes. Tøfting tager fat. Peter Nielsen. Heinze.
Der ligger ikke nogen. De ligger alle inde i det lille felt. Udmærkede kombinationer. Balakov tager den. Balakov igen. Så kommer venstrebenet, som kan lægge en præcis aflevering. Det blev højere. Ja, det er også en af de farer her. Jan Heinz er med fremme, og når han er med fremme, så skal Rommedahl altså tage over, fordi hele venstrekanten, den lå åben. Når der bliver pævet, så er det fordi, der ligger en bulgarspiller her. Nu har danskerne trillet bolden ud over sidelinjen, så han kan få behandling. Dimitar Berbatov, der i lørdags lavede 2 mål mod Malta. 2-0 sejr til Bulgarien. De havde deres problemer. De havde ekstra til en Balakov med fra start. Satte ham ind. Han spillede 28 minutter, og inden for den tidsinterval, indtil han blev taget ud igen, havde bulgarerne lavet de 2 mål. Thomas Helveg. Ebbe Sand og Jon Dahl. Bulgarsk frispark begået af René Henriksen, mens vi ser denne her mulighed. Og Jon Dahl i klemme, men ingenting. Og Jon Dahl er vel en af de spillere, vi efterhånden også kan forvente os lidt mere af nu. Han har ikke, uden at være dårlig, så har han ikke levet helt op til det, han viste umiddelbart før Morten Olsen for eksempel kom til. Nej, men det er også lidt hans spillestil. Den passer godt, når du spiller på udebane normalt, fordi at, når du spiller på hjemmebane, så må der ikke være noget rigtig plads. Der er plads til gengæld der. Afslutning fra Ivanov. Den rettes af i det danske forsvar. Ja, Jon Dahl, han skal have plads, og ligesom mod Nordirland, der får han ikke rigtig plads til at spille, og det er ikke hans force ligger i hans dybe løb og komme foran mål, og det gør han altså fantastisk, så forhåbentlig bliver det hans aften i aften. Balakov sparker. Grønkjær og Rommedahl bytter plads igen. Og Rommedahl over i højre side. Og René Henriksen. Martin Laursen. Thomas Helveg. Der kommer Rommedahl indenom. Og Petkov op. Men vi skal jo nok ikke forvente, at det bliver sådan en køn fodboldkamp. Der står simpelthen for meget på spil. Nej, jeg tror også, vi er ligeglade med det. Ja. Men altså, du har ret. Man kan forvente, at holdene spiller i hvert fald for ikke at få et mål mod sig. Og så de chancer, de får, for det kommer der altid en fodboldkamp, der skal de altså slå til. Og der er det, mener jeg, et hjemmehold. Jo længere det går, jo længere tiden er 0-0, så kommer de længere frem. Og det er det, Og det er så det i, hvor Danmark, at de kan få deres kontramuligheder. Ebbe Sand.
Effektivt forsvarsspil af Patin. Stig Tøfting har masser af plads. Masser af plads. Peter Sand op. Ebbe Sand ind og rode lidt. Peter Nielsen får de prikke til den. Og Heinze mister en frispark til danskerne. Kvarter rundt regnet. Helvig. Ja, nu har han også været ude med riven nogle gange, ham otteren der. Petkov. Ja, det er virkelig synd, at han fløjte her. Det var en kæmpe fordel. Romedal var alene en mand mod mand her. Prøv at se den. Der er selvfølgelig frispark her. Desværre han ude af billedet. Romedal. Jan Heinze. Grønkjær. Det er udmærket, det der Grønkjær. Kommer væk fra PF. Ingenting, siger den hollandske dommer i stedet. Dennis Romedal. Ebbe Sand. Helvig. Ej. Ja, nu skal danskerne bare ikke ryge med på den der galej. Prøv at bevare hovedet koldt. Ja, men jeg synes, det er godt, at Ebbe Sand også lige giver sit visitkort. Det er udmærket, og så går blodet igen. Balakov, der ligger afleveringen frem mod Petkov. Ivanov for Martin Laursen. Så er Ebbe Sand kommet med ned i det lille felt. Nummer 6 her. Stilian Petrov fra skotske Celtic. Spiller sin landskamp nummer 25 i dag. Thomas Helvig. Tøfting.
René Henriksen. Heinze. Og så skal vi have et tilbageløb, for nu mangler vi for eksempel en af forsvarsspillerne, Heinze, og også Helveg er væk nu. Der kommer Petkov. Og Henriksen stille og roligt. Men det er vigtigt, når vi nu får sat de to backs af her faktisk, så må Rommedahl for eksempel tage en tur. Ja, og Jan Heinze er egentlig fri hele tiden. Helveg er fri hele tiden. Hvis de får det, når de kommer op ad banen, sådan som vi lige gjorde, det var virkelig godt, synes jeg. Tøfting og Helveg spiller frem og tilbage. Balakov løbe, det kan han ikke blive ved med, og han råber og skriger. Det er virkelig godt. Men når så Helveg kommer op langs fløjen, så er det Stig Tøfting. Så bliver han nødt til at blive tilbage. Så lige på billederne før, nu begynder det at vælte ned her i Sofia. Uvejr på Balkan, det er virkelig uvejr. Det andet uvejr, det er Berbatov. Prøv at se nu også for øjeblikket. Bulgarerne, de går ikke op og presser. Danskerne, de går længere tilbage på banen. Nu igen er det Balakov, som tager frisparket. Petkov. Og Peter Kjær, som altså nu spiller i tyrkiske Besiktas. Grønkjær, Tøfting. Vi skal have benyttet den plads, der bliver til at komme en lille smule mere fremad. Ja. Der omkring, hvor Tøfting ligger. Ebbe Sand. Heinze når ikke op til den i hvert fald. Indkastet bliver dømt bulgarsk, mens vi får et glimt af de vel, ja, en lille portion af de godt 1000 danske tilskuere. Lidt færre måske, 800-900. Tøfting. De må ikke mistes, de der. Det er os, der skal gå og holde på den bold. Ja. Men det var et godt eksempel på. Tøfting mister den, der sætter Peter Nielsen, han dækker med ryggen. Og frispark, klart frispark, og nu får han også kortet. Advarsel til Petkov, der har været ude med riven. Lige fra vi startede klokken 8 lokal tid. Det er typiske forsvarsspillere, som er utrolig bange for hurtigheden af en spiller som Rommedahl. Fordi det er ikke første gang. 2-3 gange har han gjort det nu. Det er helt korrekt, at Jan Vækkeref giver et gult kort. 9 af de bulgarske spillere har advarsler med op til opgøret her. En af dem var Petkov, der altså ikke kommer med i Bulgariens sidste kamp mod Tjekkiet. Det er meget godt kommet op og få hættet af Thomas Helveg. En presset situation. Og Rommedahl tilbage på banen efter kort behandling.
Og nu er det, at Rommedahl skal have bolden. Han skal søge ham 8'eren op de næste 20 minutter. Det er meget vigtigt. Han tør ikke at lave. Han er bange for at lave et frispark. Målmand Stravkov, som er en af de to, den anden er Balakov, der var med på succesholdet i 90'erne, med i VM-sammenhæng i 94 i USA. Petkov. Balakov. Petrov. Rønne Henriksen, omgivet af 3 bulgarer, kommer godt ud af den helvede. Rønne Henriksen igen. Dybt til Tøfting, og den kan skubbes videre. Jon Dahl. Ud til Rommedahl. Det er heller ikke der, han får den maksimale udnyttelse af det, han kan. Når vi bevarer det. Grønkjær. Frispark til danskerne. Ja, også godt, når man her har kunne også nok have givet fordel. Det er de situationer, hvor Jesper han kommer i mand, hvor der ikke er nogen opbakning. Der er han altså farlig. Ikke kun på grund af han hurtigt, men er fysik også meget stærk. Peter Nielsen trækker med derud. Og Martin Laursen ligger inde i feltet, ligger ved fjerneste stolpe. Det er besat. Martin Laursen, det er godt hentet. Tøfting. Og lægger vi meget højt op. Det er udmærket arbejde, det der. Dømt for frispark. Martin Laursen over for Berbatov. Kommer Tøfting til. Og erobrer den. Han har for få spilmuligheder lige nu. Tøfting. Rommedahl. Tøfting igen. Og Helveg. Det er ikke glemt, når spillet det der. Der fik vi sat en bulgar af i hvert fald. Bliv ved med at spille bolden. Ikke løbe med den hjem. Sådan. Peter Nielsen. Modsat side. Peter. Grønkjær får fat. Det er mange gange de problemer, hvis man får meget plads, som Helveg får, og især Jan Heinze, synes jeg får utrolig meget plads, at man er tendenser til at løbe for meget med den. Spil den og løbe position. Spil den og løbe position. Jan Heinze. Tøfting. Rommedahl. Bulgarsk opbakning. De ved udmærket godt, hvor hurtig Rommedahl er. Tøfting og Balakov. Han har haft et par boldtab, Tøfting, men han er til gengæld lidt udmærket fat i Balakov. Uden at gøre det store ud af det, så er han bare der og ligger og sådan smågenerer ham hele tiden.
Ja, og Balakov løber mere end Tøfting, og det er vigtigt. Heinze. Peter Nielsen. Jan Heinze igen. Vi får et dansk hjørnespark. Og vi får Helve og Martin Laursen med ind i feltet. Tøfting trækker ud for at spark. Lige omkring den halve time. På Bulgarska Armia Stadion i Sofia. Jon Dahl ligger herinde sammen med Ivanov. Tøf igen. Og ikke offside, men også for tæt på Stravkov. Grønkjær. Det er ikke så tosset spillet, det der. Af Jesper Grønkjær og godt dukket op af Jon Dahl. Det er den rolle, vi helst vil se ham i, Jon Dahl. Han kommer altid fri til scoringschancer. Minimum 1 gang per kamp, og det gør han på grund af sine fantastiske løbeaktioner. Han ved præcis, hvornår han skal løbe i dybden, uden at løbe offside. Og han kan gøre det, fordi han har en fysik, der er utrolig. Heinze. Sådan, spillebolden. Op. Ja, han er blevet vådt. Og glat. Helve. Stig Tøfting. Igen, synes jeg, lige en anelse for lidt for den fra Tøfting. Dansk frispark. Så vi har okay fat nu. Sidste timen er virkelig godt, og vi ser også, når vi tager bolden, der hvor vi tager bolden, der er utrolig, virkelig god, aggressiv forsvarsspil med det samme. Ja, skudforsøg fra Peter Nielsen. Der havde en landskabspause på 4,5 år, inden han blev kaldt tilbage i rødt og hvidt af Morten Olsen til venskabskampen mod Frankrig, hvor han kom ind. Spillede fra start mod Nordjylland, og han blev taget ud. Og altså genvalg i dag til 33-årige Peter Nielsen. Hans 9. landskamp. Ja, vi kan også høre nu, at nu begynder tilskuerne at ligesom slå en koldbøt og vende lidt oven på den hektiske start og den fantastiske opbakning, de gav det bulgarske landshold fra start. Men sådan er det på de kanter her. Nyt frispark begået mod Grønkjær. Denne gang var det Petkov på den danske Chelsea-spiller. Men han skal bare bevare, for jeg synes, han har en gejst. Grønkjær har vist det fra start i dag. Han må ikke melde sig ud af kampen, som han en gang imellem har en tendens til, men han er ved at få et mere konstant engagement. Og så er han altså en spiller af høj klasse. Forsøg fra Peter Nielsen. Det er i hvert fald sådan noget som en af de ting, netop hans gejst og hans mentalitet. Den er utrolig vigtig i England, det ved vi. Fordi hvis du ikke spiller, og helt sikkert ikke i sådan en klub som Chelsea, hvis du har et par kampe af de her, ja, så kan du altså sidde et par uger på bænken. Og det gør det helt sikkert godt for Jesper at spille i den liga. Fordi det er netop det, han mangler indimellem. Men bulgarerne spiller meget, meget længere tilbage på banen.
Og danskerne står meget bedre end i den indledende fase. Martin Laursen problemer med Berbatov. Ui! Der var lige række 1-25 foran os, der så den inde. De stod i hvert fald op alle sammen. Ja, det er et kæmpe talent. Han har som sagt kun spillet 7 kampe i Leverkusen, men han har en stor fremtid. Grønkjær ind. Udmærket Jesper Grønkjær. Godt opfattet, hurtigt opfattet situationen. De tøvede lige en anelse, og Grønkjær var opmærksom. Og vi får et dansk hjørnespark, mens Partin skal behandles. Det er godt lavet, det her, Jesper. Aggressivitet. Og nu mangler de altså en midtforsvar, for han må ikke komme ind, før dommeren giver tegn nu. Mens Tøfting tager hjørnesparket. Godt kommet op! Øj. Martin Laursen er tæt på at lave sit første og Danmarks første. Ivanov. Det er lidt tjuske, det der, Peter Nielsen. Og det er lidt unødvendigt, at vi kommer i den situation, hvor vi har erobret den. René Henriksen. Den shooter meget. Får ekstra fart på den våde bane. Jon Dahl Thomasson. Rommedal. Ja, hvorfor ikke? Det er meget godt sparket med ydersiden. Glimrende løbearbejde her af Helvig, som gør, at Bakken bliver nødt til at tvivle lige lidt. Det ser vi her, så får Rommedal dejligt fri til et spark. Svær vinkel selvfølgelig, men han skal gøre det på den bane. Han har et godt skudrum der. Jon Dahl Thomasson. Ebbe Sand. Undskyld, det var Peter Nielsen, der forsøgte at spille den op mod Ebbe Sand, og så har vi kontramuligheden. Der er kun 2 danske spillere tilbage over for 2 bulgarske. Heinze kommer ned, og Peter Kjær. Pua. Det er det, der ikke må ske. Vi skal ikke blive overmodige. Det er det, de gerne vil. Vi har overtaget spillet det sidste kvarter, spiller virkelig godt, men pas nu på ikke at angribe med for mange spillere. Hvis Helvig er med frem, så skal Jan Heinze blive tilbage, og Peter Nielsen, så må de sørge for at i hvert fald altid være overtaget nede bagi. Plads til Peter Nielsen. Tøfting. Ebbe Sand op. Og så Grønkjær. Han kan ikke komme til. Ikke offside. Det er i hvert fald ikke markeret. Og igen ligger vi med 5 mand højt op. Meget højt oppe. Med Berbatov igen og frispark. Og det er et kedeligt sted, kan jeg lige så godt sige på forhånd. For det er der Balakov, han elsker at få en dødboldsituation til sit venstre ben.
35-årige Balakov med de 80 landskampe. Ja, det er som en slikpose en fredag aften, det der, for ham, når den ligger der. Og en ny variation. I stedet afslutning fra Petkov. Det var en, der overruplede danskerne fuldstændig. Meget godt fundet på. Balakov igen. Og nyt hjørnespark. Rommedal. Tjøfting. Jon Dahl. Så skal vi helst ikke tage dem igen. Så får de for meget medvind. Berbatov. Heinze med derude. Og dansk indkast. Der fik de lige 5 minutters opblomstring. Ja, vi skal jo hele tiden være påpasselige også. Især på grund af de der Babiton og Ivanov. De er så lynende hurtigt, meget bevægelige. Og Balakov, det er ham, der sender altså ballerne afsted, ikke? Og mange også, fordi vi spiller kun med 2 forsvarsspillere ind i midten mod 2 mand. Der skal en af vores bakker altså lave opbakning. Det skal enten Jan Heinze den ene side, eller... Danskerne igen. Grønkjær. Det er besandt. Janne Henriksen. Det er besandt, der viser sig. Helve. Grønkjær. Ja, det er bare om at få den derind, fordi alt er farligt i det vejr her. Peter Nielsen. Tøfting. Lægger an til skud. Et godt Tøfting. Godt sparket. Ja, det er dejligt indlæg, det her. Og med fuld risiko tager han. Peter Nielsen kommer for sent. Balakov lægger den til rette. Ui. Det er smart lavet. Der er 2 mand. En spiller mere ved anden stolpe. Ivanov ligger der. Ja, det er jo det, vi lige talte om. Der skal du skal have opbakning for din bak på det. Der skal Helve altså ned bag i og tage den anden stolpe der. Og så bryder om ikke helvede løs, så i hvert fald et helt utroligt lyn- og tordenvejr sat i gang. Og vi nærmer os et sidste fløjt for første halvleg. 2 minutters tillægstid. Tøfting og Balakov.
Peter Nielsen kommer ind. Så skal vi lige kort opsummere, Frank. Første halvlejen her. Ja, jeg synes, Bulgarien var stærkest de første kvarter 20 minutter, uden at have de store chancer. Jeg synes, Danmark har spillet fornuftigt. Efter det kvarter 20 minutter, synes jeg, at danskerne aggressiv og gode angreber. Især synes jeg, at Jesper Grønkjær har gjort en stor indsats. Vi lader bolden gøre arbejde, og vi på midtbanen, og det synes jeg, det gør vi godt. Vi skal passe på ikke, som sagt, at vores bakker, at de kun konstant går med frem i angrebet, så de ikke kan komme med tilbage. Men jeg synes helt sikkert, at vi spiller mindst lige så godt som Bulgarien. Petkov. Og nu ikke noget slinger her til sidst. Og så burde der komme et slutfløjt. Det kommer der også fra den hollandske dommer Jan Wegref. Altså 0-0 ved pausen her på Bulgarska Armia Stadion i Sofia, hvor vi vender tilbage sammen med spillerne og forhåbentlig noget tørvejr og et dansk mål om godt og vel et kvarters tid. Der er i sandhed åbnet for alle sluser, som man kan se det på skærmen her. Det er helt vildt, som det regner på stadion her. Bulgarska Armia i Sofia. Folk prøver at krybe i læ, faktisk under stolsæderne. Det er næsten kaos på den store tribune, hvis man kan kalde det sådan, hvor folk hele tiden prøver at komme i læ et eller andet sted. Det er helt vildt, her hvor spillerne er kommet på banen til anden halvleg. Frank, midt i alt det her klimatiske på Balkan. Faktisk en god første halvleg af danskerne, må vi sige. Ja, udmærket. Jeg synes, at vi spiller her i Bulgarien efter i lørdags. Jeg synes, holdet har rejst sig udmærket. Vi får ikke så mange chancer, men det er der selvfølgelig også gode grunde til. Især vores to centerforwarder, lad os sige det på den måde, Ebbe Sand og Jon Dahl, de får ikke så meget ud af det, men det er også logisk på grund af, at de spiller næsten konstant mod 4 forsvarsspillere. Så vores mand-mand-situation, det er på fløjene. Hvorimod vi skal passe på, netop på grund af nummer 9 og nummer 11 for dem, der spiller vi mand-mand ind i forsvaret. En gang er en af dem klipper igennem, så er de altså alene med Peter Kjær, så det skal vi passe på med. Dansk udskiftning i pausen. Peter Nielsen er taget ud, og en er kommet med, nummer 14. Allan Nielsen fra engelske Watford. Allan Nielsen, der kom ind sidste gang på landsholdet mod Malta i juni. Dengang i stedet for Tøfting. Altså Allan Nielsen med nummer 14. Han har bolden der og falder. Og det er meget svære betingelser, naturligvis for begge parter her i anden halvleg. På grund af det fuldstændig vanvittige regnvejr. Ingen udskiftninger på det bulgarske hold. Der var Jan Heinze har bolden. René Henriksen. Og det er Jon Dahl, der angriber Partin. Heinze, der i dag spiller sin 50. landskamp på stribe. Og afleverer mægtigt til danskerne der. Og ja, den er der! Nej, det er et vanvittigt mål, fordi han har faktisk mistet den. Jon Dahl Thomasson har bragt Danmark på 1-0.
En god aflevering fra Heinze. Og så sker der noget underligt noget derinde, hvor han egentlig mister den. Og det bliver en sådan halvforkølet afslutning fra Jon Dahl. Men vi kan kun sige, ligesom vi ser ned på banen, pyt. Prøv at se det her. 2-3 på fødderne, og så bliver det sådan lidt halvforkølet, og målmanden han mister balance og et skridt og bold. Og dermed Danmark på 1-0. Jon Dahls 12. landskampsmål. Dejlig indledning. Peter Kjær kigger efter den. Og målet. Ja, det er fantastisk dejligt sparket af Jon Dahl, det her. Hvor er det skønt. Men det er typisk Jon Dahl også. Han har ikke vist ret meget i første halvleg, men han giver aldrig nogensinde op. Og jeg må sige, Jan Heinze kigger op, løber, tager 2-3 træk, kigger op og lægger en fremragende aflevering ind. Og man, ja okay, målet det var selvfølgelig utrolig heldigt selve sparket, men ideen. Jan har været fri hele første halvleg. Han var fri igen med det samme. Ikke løber med bolden, kigger op og smækker en dejlig aflevering. Og for en gang skyld stod Jon Dahl alene mand mod mand. Det får en til at mindes lidt den kamp i Italien, hvor vi vinder med 3-2. Også sådan et rigtigt energimål af Jon. Ikke alene godt, også godt nok. Ja, så er det så et spørgsmål om bulgarerne, om de virkelig kan spille offensiv fodbold. Som sagt har jeg ikke kunne se det, og med den, man kan sige, taktik, som de bruger. Jon Dahl igen, målscoreren. Kommer Heinze ind i den der. Martin Laursen. René Henriksen. Allan Nielsen. Og Martin Laursen. Peter Kjær. Og der skal forsvarsspillerne jo altså hele tiden have i baghovedet, at han er venstrebenet Peter Kjær. Hvor Thomas Sørensen og de øvrige målmænd, de har haft på det seneste, har været højrefodet. Det betyder altså noget ved tilbagelægningerne. Her ser vi Jesper Grønkjær. Kom godt afsted i første omgang. Grønkjær. Ja, det er dejligt at se Jespersson, som han kæmper. Tager bolden efter den igen. Udmærket. Ja, de skal også passe på at lægge bolden tilbage, måske senere hen, hvis det bliver ved med at regne sådan. Så kan det altså godt opstå vandpytter. Og heller ikke for meget spil langs jorden inden omkring Martin Laursen, kan vi håbe på. Neppe Sand. Allan Nielsen. Heinze. Allan Nielsen, der blev prøvet til træningen, hvor først Morten Olsen prøvede Peter Nielsen på den midtbane, hvor han var lidt i tvivl. Så prøvede han Allan Nielsen, valgte altså Peter i første omgang. Og her i anden halvleg er det så blevet Allan Nielsen. Martin Laursen falder. Helvede. Morten Olsen har sendt Jan Mikkelsen til opvarmning. Men også, kan jeg se nu, Mark Nygaard og Peter Madsen løber og varmer op nede bag Peter Kjærs mål. Berbatov. Heinze ind. Grønkjær, udmærket. Godt arbejde, godt fightet. Allan Nielsen, det er der ikke tid til. Ebbe Sand.
Og dansk frispark. Glimrende Ebbe det her. Det er vigtigt i denne periode, hvis Ebbe kan få lov til at holde på den ind imellem. Sådan, så vi får lidt luft. Og det tordner og brager rundt om os. Men på en eller anden måde skinner solen. Ja, det er dejligt at sidde hernede og føre 0-1 i sådan en vigtig kamp som i aften. Berbatov godt komme ind af Tøfting i første omgang. Og spark fra PF i anden. Jan Heinze. Igen ser vi Grønkjær arbejde godt med sin fysik, med sin krop. Jeg vil godt have Rommedahl lidt mere med. Ja, Rommedahl er vel lidt... og især nu her, hvor i de næste 5-10 minutter, der vil de garanteret gå lidt længere frem. Nej. Jesper, rolig. Brug hver eneste minut, du kan. Sådan. Sådan. Spark til Grønkjær er udmærket. Tøfting. Der kommer igen Tøffe. Thomas Helve. Rommedahl. Stig Tøfting. Og Allan Nielsen. Grønkjær ind og udfordrer. Heinze står godt. Allan Nielsen. Ja. Ja, så det er Jesper, der... Se, det gør ikke noget, at det er Jesper Grønkjær eller det er Jan Heinze. Der skal bare være en der. 3 mod 2 i vores i Danmarks fordel. Sådan skal det være. Et godt dansk spil. Så har vi lige en episode med Jon Dahl og en bulgar. Nu er det Henriksen og Heinze. Nu er der Nielsen. Den er svær for Helve. Og så er der åbning på venstre kanten. Det er Petkov. Et godt arbejde, Rommedahl. Selvom den er lige lovlig hasarderet, den aflevering, han smider ind i feltet.
skal vi lige træde nogle skridt længere frem på banen. Ja, du skal, og især med de her baneforhold, skal du passe på, fordi du kan ikke glide, bolden kan falde, eller især skud omkring 20 meter, de er alle sammen farlige. Ja, nu får jeg den. Advarsel til Ebbe Sand. Syv danske spillere har advarsler med som bagage her i kampen. Men Ebbe Sand havde ikke nogen. Balakov. René Henriksen. Rommedal. Nu skal han stikke en lang til sig selv. Der er opbakning allerede hos bulgarerne. Bulgarerne lægger an til en dobbelt indskiftning. Og parkerer ud. De står her, de to, Jantjev og Martin Petrov. Den ene er angriber, og den anden er offensiv midtbanespiller. Jantjev er midtbanespilleren. Nå, hold lidt. Og det giver så mulighed for bulgarerne for at skifte ind og ud. Ud skal Ivanov som den ene. Og lad os se, hvem de finder frem på tavlen der. Den anden er Stilian Petrov. Og altså ind med nummer 15, Jantjev, og nummer 17, Martin Petrov. Petrov, der kommer fra tyske Wolfsburg. Klubkammerat med danske Michael Madsen. Jantjev fra klubben her, CSKA. Det er noget svært noget. Ja, der er ikke fløjtet, og de skal lige snart færdige. Dommer Vegref og Martin Laursen. Hovedstød for Berbatov. Jeg synes, vi stadigvæk står for langt tilbage. Ja, vi mister også for hurtigt boldene nu. Vi skal prøve at blive ved med at spille det fodbold. Og så især midtbanen. Også når vi giver den lange afleveringer som nu, der skal vi altså sørge for, at det er den bold, der falder, at den ikke skal være hver gang til bulgarerne. Denne her bold, den skal vi have. Trøfting. Sådan. Så Grønkjær. Så kører vi. Jon Dahl kommer i dybden, langt inde på midten. Grønkjær. Den ligger meget godt. Mister lidt fodfæste derinde, Ebbe Sand. Rommedal. Trøfting. Jon Dahl. Det er lidt småtteri, det der. Ja, så kommer Heinze. Kommer der en glidende der. Rommedal. Godt dansk angreb igen. Og det er simpelthen alderspræsidenten, der sætter det i gang. 38-årige Heinze. Han mangler i venstre side, men Grøndal er trukket ned som vensterbak. Balakov. Helvede bliver tørret. Udmærket Helvede til Trøfting. Helvede igen.
Og Rommedahl kom så i dybden. Der kunne jeg godt have set ham. Dejligt. Og men det er godt nok. Det er godt nok, at her det glimrende, at der kommer Rommedahl virkelig godt til anden stolpe. Og skyder også med al risiko. Fint. Henrik Henriksen, der ligger inden foran Berbatov. Sådan. Når vi spiller den dejligt stille og roligt ud der. Jon Dahl. Helveg. Ja, det er jo så skidt, han kommer i den situation her. Han gør det vanskeligt for sig selv. Jeg synes ellers, han har spillet en fornuftig kamp. Ja, jeg synes, begge vores bakker har spillet virkelig godt med bolden også. De to indskiftede. Jantjev. Markov. Dansk frispark. Berbatov på Martin Laursen. Ja, den indskiftede nummer 17, Martin Petrov, der lavede en virkelig god dribling lige før. Han er faktisk gået over. Og når Bulgarien har bolden, så spiller han en slags venstre ving. Så de sætter i hvert fald en mand mere frem i angrebet nu. Med Besand, der ligger sammen med Petkov. Bønkær. Det er kamp om bolden, det der er udmærket. Offside. Ja, og det er en af de ting, synes jeg, som Rommedahl har udviklet. Han er blevet mere voksen i. Selvom han ikke rigtig er decideret ind i kampen, heller ikke i dag, synes jeg, angrebsmæssigt, så ser man, at han gør sit arbejde forsvarsmæssigt. Han tager jo næsten aldrig nogen bolde, og det er utrolig vigtigt. Hvis du ikke har din dag, at du i hvert fald ikke mister for mange bolde, så du bliver en belastning for holdet. Og lidt skævt fra Grønkær til Heinze. Nu er vi sådan cirka midtvejs i anden halvleg. Jon Dahl Thomasson har sørget for 1-0-føringen. Allan Nielsen. Jon Dahl. Ebbe Sand. Helveg.
Igen, godt arbejde af Jesper Grønkjær. Op. Deres farligste chance indtil nu. Ja, det er ikke meget, de har haft. Men okay, vi har heller ikke haft så meget. Nej, men det er de her kampe. Vi prøver at se lørdags, hvor mange næsten lige på, og der scorer du et mål. I dag har du faktisk haft, man kan ikke kalde det en rigtig chance, men den kommer i hvert fald over stregen. Men jeg synes, vi kan være tilfredse med, at vi har fået afsluttet, om ikke andet. Mange afslutninger. Flere end bulgarerne. Ja, og vi har også gjort det fornuftigt, netop på grund af de to normalt. Ebbe Sand og Jon Dahl, de har været utroligt godt dækket hele kampen, men vi har prøvet os med gode skud udefra. Og Anna Henriksen bryder ind. Balakov. Og jeg lader Nielsen over ham, men fordelsregel, det fik de ingen fordel ud af. Bulgarerne. Og nu skal Romdal afsted. Ja, han ligger der nu derude med mand mod mand, hvor de ligger på linje, så hvis du kan få fyret ham af en enkelt gang i dybden der. Selvom det er jo så selvfølgelig svært, fordi bolden den shooter. Helve har godt fat. Romedal, Jon Dahl er gået lige over. PF og Grønkjær. Så prøver han at sparke på mål. Så skal vi ind, han blokerer der. Peter Kjær. Ja, de må godt lige blokere en anelse før det strafsparksfelt der. Ja. I vores forsvar. Men det var dejligt at se, hvis du ser den igen, hvor hurtig opfattelse Jan har. Han går ind og bedækker, og så ser du, hvis den kommer igen, nu ser vi den lidt fra en skæv vinkel her. Men der ser du Jesper Grønkjær også virkelig godt er med i spillet, det defensive spil her. Et kolossalt arbejde. Spørgsmålet er, om han har luft til de sidste 18 minutter. Sådan cirka 18. Romedal. Dansk hjørnespark. Alt imens Morten Olsen har bedt Jan Mikkelsen, tidligere AB, nu Panathinaikos i Grækenland, om at smide træningstøjet. Jon Dahl op. Og Romedal. Og Tøfting sparker hjørnesparket. Fratov ud. Danskerne fastholder. Og får nyt hjørnespark. Nej, målspark. Og igen Heinze, der får læst det godt. Frispark igen. Ja, det er også godt.
Der er ro på. Træner Mladinov er ved at blive lidt utålmodig. Og de mangler altså Tjekkiet i Prag i sidste kamp, bulgarerne. Her er det Grønkjær i kamp med PF. De kommer væk fra PF. Bliver den for langt? Nej. Det er meget godt. Hentet. Rommedal. Og hvad så der? Ebbe Sand. Grønkjær, det er fra fløj til fløj. Eller Nielsen. Ebbe Sand ind og slås for det. Og det bliver et stykke hårdt arbejde, det her sidste kvarter. Ingen tvivl om det. Jesper Grønkjær, der er udsolgt. Og ind skal Jan Mikkelsen. Stor indsats af Jesper Grønkjær. Absolut en af hans allerbedste landskampe. Kæmpe arbejde. Dejlige driblinger. Farlig angriber først halvleg, helt sikkert. Og 30-årige Jan Mikkelsen, altså fra Panathinaikos i hans 6. landskamp. Ind med nummer 15 på ryggen. Og målspark hos Peter Kjær. Dejlig Jan igen. Anden stolpe. Jan Mikkelsen er også en spiller, der kan holde på bolden. Og god. Teknisk god. Og det betyder meget på den bane her. Og til det spil, vi skal spille de sidste 13-14 minutter. Præcis, og fysisk stærk. Tøfting. Det er godt, det der Tøfting. De bolde skal vi have. Helve. Balakov. Og så skal vi lige have en, der agerer bremseklods. Der slår de så begge to. Det var en grimmer ind, og der kommer Peter Kjær ud. Både Markov og Allan Nielsen bliver liggende. Og den så også grim ud. Og det ligner en stempling. Allan kommer sådan glidende ind i den. Skal vi lige omkring lidt mere end 10 minutter tilbage. Ridse op. At Danmark nu selv kan afgøre det hele, hvis det her holder. Og det krydser vi fingre for. Island, 6. oktober i Parken. Som øjeblikkelig etter i gruppen. Bulgarerne ved, hvad det handler om. Der skal skiftes ud igen. Milan Petkov skal ud. Og ind kommer en ny frontløber. Nemlig Todorov fra engelske West Ham.
Og vi kan jo håbe på, at det giver lidt plads til os, for nu satser de altså det meste af stormagasinet. Ja, Todorov for sådan en frontløber. Med PF. Ingen slinger. Det var meget smart lavet. Ja, der viser han altså sin store klasse her. Berbatov. Vi giver lige lidt plads ude i vores egen venstre side. Nej, den er meget svær at gøre noget ved. Og skal ikke mistes der. Ja, så får vi frisparket i stedet for. Det er han nødt til at lave Helveg. Så det er et skidt sted at miste den. Man bringer sig også selv i den situation. Han skal bare sparke den lidt væk. Op ad banen med den. Dansk indskiftning. Brian Steen Nielsen kommer ind med nummer 14. Og han skal ind i stedet for Allan. Allan slog sig simpelthen så meget i duellen før med PF, at han må forlade banen igen. Kom ind altså for anden halvleg start i stedet for Peter Nielsen. Så nu fik vi 3 gange Nielsen på banen i sidste omgang. Brian Steen, der nu spiller i Malmö FF, hans landskamp nummer 62. Og hans første her i efteråret. Ikke ryggen til, gutter. Nej. Det er Helveg der ved. Et selvmål. Og Peter Kjær. Helveg i stolpe. Der var vi, tror jeg, ikke så uheldig i den her situation. Og heller ikke der, Peter Kjær nede. Det er selvfølgelig det rene uheld. Han prøver alt, hvad han kan for at undgå den overhovedet, Helveg. Brian Steen, Jan Mikkelsen. Ja. Ebbe Sand. Jan Mikkelsens forarbejde. Det er nemt at sige, men det er nu, det er vigtigt, at det hoved det bliver holdt ishamrende koldt. Helveg overløbet. 2 mænd inde på midten. Martin Laursen, den ene. Peter Kjær ud. Der er ingen målmand. Det er godt, det der. Det er godt spark ud til hjørnespark. Udmærket. Fornuftigt. Hvis han drejer eller sparker til indkast, så kan den blive stoppet på vejen. Vi er på hælene lige i øjeblikket. Et Tøfting, der offrer sig. Vi har store problemer lige nu. Ebbe Sand. Og så må vi ud og have noget ro på det hele. Ebbe Sand får lige en tur for næsen af den hollandske dommer. Den er hård. Han skal ned og lægge sig. Det gør den også. Tøfting. Og hjørnespark. Ej. Vi får det indkast så. Ebbe Sand på benene igen.
Berbatov. Nu er det der lige skubbet den baglæns. PF. Videre siger dommeren Balakov. PF igen. Nu er René Henriksen for hætten ude i siden. Den skal videre ud i siden. Det der giver, om ikke andet, noget luft. Og det vi så kræver nu, det er opmærksomhed. Balakov kommer lidt for nemt væk fra Tøfting, synes jeg. Det er nogle alvorlige nogen, de sender afsted. Denne gang ved Petrov. Jeg må sige, jeg er lige imponeret af Balakov, som har haft store problemer med sine akillessener, er oppe i årene, men på en meget, meget svær bane. 90 minutter lang er han i gang nu med at løbe og slide og gøre det utroligt godt for bulgarerne. Helvig har store problemer med Petrov derovre. Der er 2 mand anden stolpe for... Så er der. Og Ebbe Sand tilbage. Så er der. Og Peter Kjær stille og rolig. Hold du bare lidt på den der. Puha. Og vi får den i hovedet igen. Og frispark laver Brian Steen Nielsen på Partin. Ja, de er jo egentlig konstant en mand i overskud nede bag. Hvad de ikke gjorde i starten, da den var 0-0, det var, at de tog den risiko at løbe op og prøve at drible forbi. Det er det, de gør nu. Og hvis de kommer forbi, ja, så er der problemer. Balakov. Og målspark. Lidt mere end 4 minutter, siger jeg mit ur. Men jeg kan også se, at den hollandske dommer Wegref vil have 3 minutters ekstra tid. Jeg tror lige, men vi skal hurtigt ud. Det er flot. Og så kommer vi tilbage med næste udsendelse. Stig Tøfting. Ja, den er god, den der, fordi den rammer det rigtige sted og får ekstra fart. Oven i hatten. Dansk hjørnespark. Og så er det tomt om at komme tilbage. Der er plads, masser af plads. Den kører ud.
Glimrende her igen, Ebbe Sand. Rigtig hold på den. Får lukket et frispark ud. Igen tid. Og får vi måske Rommedal et prik? Ja. Nå. Nu skal vi altså alle sammen ned bag den bold der. Alle danske spillere. Dansk indkast. Frank, en indsats, hvor vi absolut kan sige godkendt af det danske hold her, selvom vi har ladet os presse umanerligt meget, lidt for meget efter min smag, tilbage her i det sidste. Det er også rigtigt. Det er faktisk også logisk. Du har brugt så mange kræfter. Advarsel til Brian Steen. Nu er kampen selvfølgelig ikke færdig nu. Der kan jo ske meget endnu, men altså jeg må sige, det har været en stor oprejsning efter lørdagen, hvor man faktisk allerede havde VM-billetten og skal ned til Bulgarien og skal ned og få point hernede. Jeg synes, det er moralsk en kæmpe præstation af Morten Olsen og hans mandskab. Og lige parentes, Brian Steen nu definitivt ude i kampen mod Island. Han fik nemlig også en netop mod Island advarsel sidste år. Der bliver plads til Jan Mikkelsen der. Godt pres af Brian Steen. Så får vi en mulighed hos Rommedal derovre. Thomas Helveg. Dennis Rommedal. Tøfting og frisparke til Thomas Helveg. Nu er vi derhen, hvor den hollandske dommer skal til at kigge på sit ur. Ebbe Sand. Offside fra Ebbe Sand, der kommer ned fra målmanden Stravkov. De får lov at fortsætte. Martin Laursen godt op. Frispark får han oven i hatten. Fra en, i den her situation i hvert fald, frustreret Berbatov. Og så ro på igen. Vi havde lige 10-12 hektiske minutter med store chancer, gode afslutninger fra bulgarerne. Og Thomas Helveg, der ramte egen stolpe. Martin Laursen højt op for at takle, godt taklet. Rent og effektivt. Berbatov og Martin Laursen. Nej, nu ikke der. Godt Peter Kjær. Fremragende. Første omgang. Jo! Nej. Fantastisk mod og dristighed af Peter Kjær. Det var en verdensklasse-redning, det her. Helt eventyrlig. Og nogle mega chancer, hvor danskerne fuldstændig offrer sig. Peter Kjær der
Og i anden omgang kaster han sig også meget modigt ned i det der. Og sidste spark på bolden fra Petrov. Den der kæmpe mulighed for Todorov. Og så der Martin Petrov. Puha, for et kvarter, Frank. Ja, vi har været, man kan ikke sige andet, vi har været heldige i sidste kvarter. Som du selv kom ind på, vi har trukket os meget tilbage på banen i et sidste kvarter. Sikkert nok også på grund af kræfterne, som begyndte at ebbe ud. Og så samtidig med, at bulgarerne tog al risiko. Med driblinger, løbearbejde, løbelinjer nede bagfra. Vi blev snydt så ofte i denne her VM-kvalifikationsturnering til aller sidst. Senest i kampen mod Nordirland i lørdags, men også tidligere i Nordirland og mod Bulgarien i Parken. Kan vi redde stormen med i Sofia. Helve Europa. Så er det 3 mod 2. Ikke offside. Fri bane for Dennis Rommedal. Han har Jon Dahl Thomasson med. Og det er det så sikkert. Danmark på 2-0. Og dermed den størst mulige opmuntring for dansk landsholdsfodbold. Efter det, der resultatmæssigt var en stor skuffelse i lørdags. Danmark kan nu selv afgøre, om de skal til VM-slutrunden i Japan-Korea næste sommer. Sidste kamp er mod Island i Parken 6. oktober. Danmark fører puljen med 19 point. Etteren er sikret på at gå videre. Bulgarien og Tjekkiet har 17 point hver før deres sidste indbyrdesmøde. To mål af Jon Dahl Thomasson, og alt dette kommer ovenpå et stormvejr mod det danske mål. Men slutfacit blev de 2-0. Slutfløjtet fra den hollandske dommer Wegref og stor dansk opmuntring. En stor fighterindsats, kan man også sige, af det danske landshold. Og 2-0 sejr i Bulgarien. Med det, Frank Andersen og Flemming Toft siger farvel fra Sofia, men er tilbage igen 21:30, hvor vi har masser om den danske landsholdsopmuntring.